Mine damer og herrer, her er et opretstående klaver, og her kommer sørme Simon Kvam. Jeg synes, at det ser ud som om, at der gemmer sig noget sort og noget dystert og noget jalousi i det der blik. Jeg tror ikke kun det er kækhed. Og derfor har jeg lavet teksten om, således at det ikke handler om, at alle sømænd er glade for piger, men at alle piger er glade for sømænd. Og det betyder så, at I ikke kan synge med på verset. Men I er meget velkommen til at synge med på omkvædet. Jeg kan stole på dig. Vil du virkelig gerne være min girlfriend? Eller vil du bare være venner med mig? Ligesom Susanne, Birgitte og Hanne, og Tove. For uden Agnete, Elisa og Grete, og Anne-Marete, Amalie og Lis. Taget i det fjerne, også du vil realisere dig selv. Mange sømænd vil have dig som stjerne. Det er derfor, du slår mig ihjel. Kom så. Ligesom Susanne, Birgitte og Hanne, Tove og Anne, og Alicia Keys. For uden Agnete, Elisa Grete, og Anne-Marete, vil de knæppe et hav. Jeg har en besked til dig, og her er den. Hvis du gør det, vil jeg vise dig din grav. Ved siden af Susannes, Birgitte og Hannes, og Tove og Anders,
og lige siger kiss. For uden Agnete, Elisabete og Anne Marete, Amalie og Lise. Og så hører la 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 la.